Hash er det mest almindelige brugte rusmiddel i verden. Hash er nemt at få fat på trods af at det er illegalt. En joint svarer til 5 normale cigaretter, når det kommer til kræftfremkaldende kemikalier. Hashkørte påvirkes en psykiske tilstand, hukommelse og mentale duelighed. Der kan være spor af flere forskellige stoffer i ecstasy, og det er blandt andet grunden til, at det er så farligt. Man ved aldrig helt, hvad der er i den pille, man spiser. MDMA, LSD, kokain, heroin og rottegift kan være nogle af dem. Ecstasy fås som regel i pilleform. Kokain giver dig en kortvarig fornemmelse af at være høj, og det er meget nemt at blive afhængig af. Som afhængig af kokain bliver man hen ad vejen tolerant, og der skal mere til for den ønskede virkning. Depression er en af de typiske bivirkninger på længere sigt, og disse fører ofte til tanker om selvmord. Heroin er stærkt vanedannende og påvirker straks hjernen. Indsprøjtning af stoffet kan forårsage HIV og AIDS og leverbetændelse. Den slags kan overføres ved seksuelt samvær. Kortsigtet bivirkning er kvalme og uklar tankegang. Danmark. Det er de færreste unge i Danmark, der har prøvet at tage stoffer. Det mest udbredte stof er hash. Knap 40% af danske unge mellem 16 og 20 år har prøvet at ryge hash. Knap 10% har forbrug af hash, og lidt over 10% har prøvet andet illegalt stof end hash. De fleste, der prøver stoffer, gør det kun nogle enkelte gange. Vi har disse tal fra Sundhedsstyrelsens multirapport fra 2008. Kokain er der i alt 4% af de unge mellem 16 og 20 år, der har prøvet. Ecstasy er der 3%, og heroin er der mindre end 1% af danske unge mellem 16 og 20 år, der har prøvet. Mange danske unge tager stoffer på grund af nysgerrighed, gruppepres, for at føle suset og psykiske problemer. Argentina. Stofmisbrug for 16-24-årige. Undersøgelser viser, at 19% af de argentinske unge bruger stoffer på en daglig basis. 26% bruger stoffer ugentligt, og 10% bruger stoffer månedligt. I alt har 18,6% af de argentinske unge i alderen 16-24 år prøvet stoffer på et tidspunkt. 7,1% af de argentinske kvinder. 90% af argentinske unge, der har prøvet stoffer før, siger, at de også har prøvet at ryge hash mindst én gang før. Undersøgelser viser, at jo lavere en indkomst er i husstanden, desto større risiko er der for, at man vil tage stoffer som ung argentiner. Hvis man har skilte forældre eller bor alene, er risikoen også stor. Man kan derfor drage konklusionen, at jo flere problemer man har eller har haft, desto større risiko for er der, at man falder i som ung argentiner og finder en udvej gennem stofferne.